Jeg fatter ikke, hvorfor nogen unge muslimer ender som terrorister. En ung dansk muslim, ligesom mig, blev dømt i Sarajevo for at planlægge et terrorangreb. Han hedder Kadir. Kadir og jeg er præcis lige gamle. Vi er begge to muslimer. Vores familie kom fra Tyrkiet, og vi er begge to født og opvokset i Danmark. Vagterne banker på. Godmorgen, terrorist. Kan du vågne op? Er det rigtigt? Ja. Vi er meget gode til at hakke på muslimer, men du skal ikke tro, at amerikanerne ikke slagter civile. Han var en af dem, som alle godt kunne lide. Ikke? Han vidste måske allerede fra 7. og 8. klasse, at han ville være revisor. Hvem ved I? Jeg har altid været interesseret for handel, så jeg valgte at tage en handelsgymnasie efter 10. klasse. Okay. Det var svært for mig ikke også, og jeg troede ikke på mig selv, at jeg kunne færdiggøre det. Fagligt? Ja, fagligt. Islam gav mig så mit eget billede, ikke også, hvordan jeg skulle se tingene på. Altså min helt tankemåde om ting, det har skiftet helt totalt, altså 180 grader.